loading screen. Det er stadig early access, somehow. Jeg ved ikke lige... Er det ikke snart sådan et fuld... et fuldt spil? Altså, kan det ved med at kalde det early access? Det tror jeg ikke rigtig kan. Very nice. Ny sæson. Hold fast, det her jeg ventet længe på. Det er der mange, der har. Der er mange, der havde på sidste sæson. Jeg kan godt lide det. Jeg synes bare, det var lidt langtrukken. Nå, hvad sker det her? Han... ja. Det er Links fra sæson 7. Med sin kat. Hun er... kæmpe badass. Smadrer alle. Så er der en banan, der lige får en lille drink. Noget James Bond noget. Okay. Så der er en ny banan. Ej, det må du ikke. Nej, gør det. Det er sådan noget James Bond tema. Eller hvordan? Hvad? What the... Okay. The agency. Okay. This is your hideout. Buy the battle pass to recruit this team of agents. Meowsels, a feline enforcer that can take some serious. 6-årig kattor. Midas, a mastermind with the golden touch. Maya, an elite specialist that becomes unique. Nej, så har jeg hørt noget med, der er noget med at man kan customize. Det er ikke mig, der skal gøre noget. Nej, jeg gør ikke noget. Complete missions to earn a bonus variant for your battle pass agents, ghost or shadow. Choose wisely. Så skal man vælge simpelthen. What? The island forever. Your future begins with buying the battle pass. What the fuck? 1500 V-bucks and all new items. The future is. Jeg først kan der en sådan voice over. Deadpool. Okay. Jeg er den kedelige type, jeg tager den her. Det er simpelthen lidt kedeligt. Okay, man starter med bananen, kan jeg se. Battle Pass Unlocked. Så får vi to skins her. Ja. Lad os lige tage den nærmere og kigge på det. Så er der nye styles. Jo. Aura har fået en ny style. Okay. Og Guild, eller hvad den hedder, han også. Og så Dogger, dem kunne jeg ikke lige se. Hvorfor kunne jeg ikke se den? Logger. Jeg vil også kigge på dem der. Dogger. Hvad betyder det der? Er det fordi det er Battle Pass skin? Næh. Hvad betyder Enlightened? Han er også Enlightened. Nå, det er fordi man har den der Corrupted style. Okay, hvorfor drejer de så hurtigt? Okay, yes, skide godt. Han er enlightened. Og så er der nogle style til ham. Forskellige tuxedos. Golden agent. Hvad er forskellen på den og den her? Reach level 300. Okay. Og der får man simpelthen også noget ved at komme i høj level den her gang. Okay. Fair nok. Og så var der hende den anden der. Hun var... Var hun guld? Hvad var hun? Der var hun. Forged. Lad os lige tage hende på. Hvad betyder... Hvordan, det er hende, man kunne ændre på en eller anden måde, men hvordan? Nå, det finder vi nok ud af. Okay. Lad os lige kigge på... Der kommer noget nyt her? Nej, det er der ikke. Okay. Hovedkønne. Hashtag ad. Hashtag reklame. Hashtag epic partner. Hashtag alt muligt. Skide godt. Vi tager lige kig på battlepasset. Battlepass. Hvad er det her for noget? Der? Kan man trykke? Daily assignment. Coming soon. Okay. Battle Pass. Ja, okay. Bonus. Også en... Upgrade Vault. Okay. Det kan jeg gøre lige om lidt herudfra. Okay. Så man får hende, som man kan lave om på. Og så får vi pili her, som vi har. Og så er der en emote. Who you gonna call? Ghostbusters. Loading screen. En... Et contrail. Skide godt.
Man får gratis V-box. Plejer man at gøre det? Ingen idé. En taske med bananer. Nok til ham, den anden agent. Eller hedder han? Bananagenten der. Et rap. Ganske sådan stille og roligt. Noget heltemusik. Ja, sådan noget der. Og så en pickaxe. Det er de der duel igen. Det er ikke lige den største fan af. Men det er okay. Icon. Flere V-box. En loading screen. En taske. Den er stor. Kæmpe taske. Et spray. En glider. Skide godt. Flere V-box. Det kommer sådan lidt i tema den her gang. Sådan en række, føler jeg godt, ikke? Så er der ham her. View choice. Nu skal man vælge. Okay. Man kan kun få en, eller hvad? Spændende. Okay. V-box. En taske igen. Og nogle... dem er dem, jeg lige der med. Hvad er det her? Det er en... en glider, man kan ride på. Okay. Et rap. Den er meget simpel i forhold til, hvad vi har haft her. Ja. En pickaxe. Ja. Stille og rolig pickaxe. Noget contrail kapow. Og noget sådan noget der. Og så er der en style til bananen, eller hvad? Ja. Og hvad er det her så? En taske. Altså... Er det her egentlig, er det en emoticon? Det er banner-ikon. Okay, den kan jeg faktisk nok godt lide. Nå, her. Så er der kapow her, så kan man vælge med hende også. Der er det, hvad er fedest. Det er umiddelbart... Det ved jeg faktisk ikke. Den her måske? I don't know. Nå, jeg går ud fra, at det er sådan, man kan se... Nej, kan man kun få en af dem? Jeg ved det sgu ikke. Loading screen, meget nice. Et rap til katten der med nogle kattepoter på. Flere V-box, en taske. En sådan garnnøgle. Ja. Okay. Jeg kunne bare, det er en traversal, den her. Den hun løber rundt. Pickaxes. Det er igen de her duelies, jeg er ikke stor fan af dem. Det er altså ikke. Flere V-box. En glider. Okay, fair nok. Sådan en ikon der igen, og en... nogle flere banner-ikoner. Hvad er det her? What the fuck? Og så er der katten. Macho-kat her. Hvad kan man så vælge? Det er nok umiddelbart den der fødes, tror jeg. Jeg kan faktisk godt lide en begge... altså, lidt, jeg ved ikke helt. Lidt svært at vælge jo. Kan man kun ja, det er lidt spændende. Ja. Glider. Ja. En taske mere. Den er da godt. Holy shit. Okay. Det er svært det hele. En gratis emote. Ja. Flere duelies. Hvorfor skal det være duelies det hele? Jeg er ikke stork fan af det her. Loading screen. Glider, det er den der nye form for glider, de begynder at lave. Jeg ved ikke lige, hvor stor fan jeg er af dem heller. Så er der Shadow. Ja. Og... et rap. Er det til hende her? Hun er nice. Der kan jeg nok bedst lide den der. Jeg kan godt lide... Jeg elsker sådan... lilla i farver. Dem kan jeg rigtig godt lide. Okay. Flere... jeg synes, alle emojis er blå. Coinflip. Okay, så bliver den faktisk... jeg går ud fra, at den så sådan skifter hver gang, hvad den kan blive. Contrails, ja, en pickaxe. Jamen, man kan ikke se den. Nej, okay. Golden King. En guld pickaxe. Ja. Noget molodier. Og hvad er det her? Gold dagger. Den kan jeg meget godt lide, det her. Det er sådan lidt guld. Rap. Det har man mangler lidt, også om det er lidt brunt, men altså. Nej, den der er heller ikke stor fan af. Så der er ham her. Jeg må da have nogle upgrades ud af det her.
Guld eller... Nå. Den man... Så skal man vælge, om man vil have i sort eller i hvid. Ja, okay. Beautiful. Kan man sådan... Har han ikke nogen start i ikke styles eller sådan noget? Det er der måske ingenting af. Nå, spændende. Okay, upgrade station. Nej, hvad hedder det der? Agents. Hvad er det her? Proceed. Hvad gør jeg nu? Hvad sker der? Rotus. Okay, man får simpelthen kun en af dem. Så man skal... Okay. Spændende. Spændende. Okay, så kommer vi sådan stille og roligt. Ish. Challenge table. Hvad er det her for noget? Land at Lu... Kommer noget XP, og så... Okay, det er forvirrende at kigge på det her. Er det ikke sådan en bedre måde at gøre det på? Upgrade vault. Der er det, man kender på hende her. Okay, build your Maya. Okay. Lad os lige lave hende her. Det er ikke permanent, er det? Jeg tror ikke noget om. Okay. Og så er det... Skal man unlock det, eller hvad? Nej. Så man skal... Det kan jeg ikke endnu, for jeg skal... Så jeg skal gøre nogle damage, for at jeg kan opgradere hende. Så kan man ændre på i V2, og V3, og V4. Okay, så sådan stille og roligt, man kan ændre hårfarven i dag, når det er, man har klaret den der challenge, som åbenbart var noget med AR damage eller sådan noget. Okay. Fair nok, så indtil videre er hun meget default-agtig, men så bliver hun stille og roligt sådan federe. Okay. Er der andet, vi har misset? Det tror jeg ikke, det er. What the fuck? Okay, okay, fair nok. Jamen, vi rocker hende her så, og så må jeg da lige få fundet noget fancy outfit til hende. Men, det her, det bliver nok lige for nu. Jeg vil bare lige se Battle Passet, se hvordan og hvorledes. Og så kommer der jo noget video i morgen, hvor vi nok får spillet en hel masse. Det glæder mig i hvert fald til. Jeg har virkelig ventet længe på det, og det tror jeg så mange af jer, der har. Fordi det er godt nok en lang sæson sidste sæson. Den var god, men den var langtrukken, og det gør den dårlig. Okay. Man kan ikke se sådan bedre omkring challenges. Nej. Deadpool challenges. Du epic. Deadpool. Han var det... Wait, hvordan fanden fik man egentlig ham? Jeg forstår stadig ikke helt det her. Maya's challenges. Daily challenges, style challenges. Det er så Epic Games. Spændende nok, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvordan... Det er lidt forvirrende at kigge på det der, men igen, jeg tror da, at... hvad er det der? Computer? Password? Kæft, den svær kode. Det er weekly challenges. Okay. Kan man. Find. Okay. Prøv. Kan man. Det kan man ikke så meget med den her computer her. Letter to Epic. I er Fortnite. Kom op med en sej idé til Battlebussen. Okay, så de skal tilføje den der, ellers er der nogen, der kommer til skade. Wait, var det challengen? Jeg fandt brevet. Okay, jeg skal lige se, hvor fanden er det hen. Her. Det er lidt langt her. Jeg mener bare lige, at jeg skulle kort. Find computeren. Don't thank the bus driver. Okay. Så det siger, hvis jeg går ind i et game, ikke takker buschaufføren. Det finder jeg nok
ud af. Jeg forstår ikke helt, hvad der sker. Nå, ja. Det er helt nyt dele, og det er dejligt. Så er der noget at lave forhåbentlig. Jeg har ikke rigtig læst patch notes. Det tror jeg, vil tage at gøre bagefter. Lige se, hvordan og hvorledes det hele står til. Om der er fikset nogle bugs. Hvordan den der pick-up bug, der var lidt irriterende. Nå. Men i hvert fald, det er lige den første hånds indskydelsen, kan man sige, på det hele her. Og så kommer der noget dansk. Kommer der selvfølgelig noget video i morgen. Og vi har spiller en masse. Så jeg kunne forestille mig, at det var en lang video. Nu må vi se. Det skal være folk, de bare sover, og der er ikke nogen, der er på, der vil spille, så går det en kort video. Jeg ved ikke. Men hvis I kunne lide den her video, og er klar på den nye sæson af Fortnite, så smid lige et like, det vil jeg sætte kæmpe stor pris på, og eventuelt abonnere på kanalen. Det vil jeg også sætte kæmpe stor pris på. Yes. Hej!